Hallo, sig det. Emma, hvis vi skal tidligt op i morgen, så kan jeg prøve at lægge over dig. Hvor skal du huske, at jeg bare til en lille barbar? Og slå for alt det elektroniske. Og lise. Og så skal du lægge dig til at sove, så hele din hjerne kan vise sig og samle energi. Helt ned i store tårne.